Fungerer dit varmesystem ikke som det skal? Lad os se på den mest almindelige årsag til dette problem. I vores HVAC og varmesystemer bruger vi oftest almindeligt drikkevand som varmebærevæske. For at få en idé om, hvordan en varmebærevæske, der har været i systemet i flere år, kan se ud, skal vi skylle systemet med frisk postevand. Alle køle- og varmesystemvæsker indeholder både fri og bundet luft. Disse oxiderer sammen med metallerne i systemet og danner magnetit og snavs. Dette medfører tilstopning af rør og reducerer mængden af energi, der kan afgives. Materialer, såsom plast og gummi, som findes i pumper, samlinger og tætninger, tillader konstant, at ny luft kan trænge ind i systemet. Den magnetit og det snavs, der dannes, slider desuden på pumper og ventiler, hvilket får dem til at ældes og lægge for tidligt. For at undgå problemer med magnetit, snavs og nedsat varmeeffektivitet forårsaget af luft, skal væsken filtreres, afgasses og tryksættes. Vores omfattende MAG-program består af kraftfulde snavs- og magnetitfiltre. Disse filtrerer effektivt magnetit, snavs og andre partikler fra. Noxygen vakuumafgasser holder systemet fri for fri og bundet luft og forhindrer dannelsen af snavs og magnetit. Endelig skal systemet tryksættes. Genex trykholdeanlæg sikrer, at systemet opretholder et konstant driftstryk i hele installationen. Et korrekt tryksat system sikrer optimal varmefordeling og reducerer risikoen for luftindtrængning. For en jævn og behagelig temperatur i hele din ejendom, og for at undgå unødig udskiftning af systemkomponenter, kontakt Neotherm. Vi løser almindelige varmeproblemer og skaber bæredygtige investeringer.